så er det kraftedeme showtime. Jeg har besluttet, at jeg gider at være jomfru mere. Du skal tage min mødom. For der er ikke nogen andre, der vil. I may be. Ved hun godt, det er min indiller? Nej, selvfølgelig gør hun ikke det. Hvis der nu lå to jordbær foran dig, det ene var muggen, der snaskede, og det andet var frisk og perfekt. Hvad for noget ville du så helst tage i munden og sutte og slikke på? På det, der ikke var muggent og snasket, tror jeg. Præcis. Du skal ikke sådan noget. Aldrig! Fader du det? Tror du måske, det er tilfældigt, at du er udstyret med en for snæver forhold? Det ville betyde, at vi skulle snige os ind til byen, uden at din far nogensinde får noget at vide. Det kan vi ikke, vel? Nej! Du er dyrlæge. Jeg har læst om det, og det er ikke svært. Det var også helt vildt fuldt. Altså, vi må bare øve os. Øve os? Ej, kæft, mand. Du har noget feste undertøj på, hva'? Der er en film nede i købmanden, vi kan se. Bruger de fjern til noget? Ja. Tænk det nok. Til hvad? Den er oppe i numsen. På hvem?